Hej, jeg er Søren fra TechMade Simple, og jeg skal fortælle lidt om vores løsning Zoe. Her er en familie. Den består af en mor, en far og 2 teenagebørn. De bruger internettet, og derfor har de en router fra en internetudbyder såsom UC eller Telenor. De har rigtig mange enheder på nettet. De har tablets, telefoner, smart-tv, spillekonsol, og de har også smarte enheder såsom Amazon Alexa. Alle disse enheder er jo forbundet til internettet. Og familien bruger dem blandt andet til at se YouTube, de bruger sociale medier som Twitter og Facebook, men en gang imellem tager det lidt overhånd, så de kunne godt tænke sig at sætte nogle tidsbegrænsninger på. Der er også sider, man ikke har lyst til, at ens børn skal besøge. Det kan være TikTok, eller eksplicite sider og torrents. Og bliver der mon spillet spil, i stedet for at lave lektier inde på børneværelset? Eller måske se en serie? Men hvad værre er, man kan komme til at klikke på et link på sin computer, som der låser alle billeder og filer. Og hvad laver de digitale assistenter egentlig, når man ikke bruger dem? Lytter de måske hele tiden? Det er bare nogle af de udfordringer, familier nævner, når de er blevet interviewet om deres netværk og internetvaner. Men der findes i dag ikke en løsning, som der samlet håndterer hele familien og alle deres enheder, som der er nemt og simpelt at bruge. Derfor har vi lavet Zoe. En løsning, hvorfra man kan se og styre alle enheder og adgange på netværket via en central og intelligent app. Men ikke bare på Wi-Fi. Løsningen beskytter også, når familien er på mobilnettet, i modsætning til standardløsninger på markedet. Og netop denne familie, der har UC, kan på sigt nemt få Zoe, eftersom vi er i dialog med både NewDay og Telenor, og potentielt at inkludere Zoe som del af internetabonnementet.